Hvor meget man egentlig skal have i. Hvor mange bar måske, og det er kun 2, og jeg er ikke engang sikker på. 2 bar, det er max. 2 max. Ja, det Hvad har du i hvert fald hvad har vi i da? Ja, kører vi på raceren, der kører vi på en... første gang, og så skulle vi cykle op. Har du gode ben? Ja, det går fint, men det er trods ikke papir. Ja, ja. Bare videre. Ser godt ud. Ja, det er godt. Fornemt. Rolig. Bare hold til venstre. Så banen, jeg kan ikke klikke ud. Fornemt. Så godt ud bag om sadlen med strakte arme, så kører det. Rundt. Jeg har lige snakket om, om I skal med i hullet, så, eller hvad? Ja, det er. Kan du selv bestemme, om den fotograferer for eller bag? Nej. Kan du, så skal den vippes? Nej. Ikke på det beslag her. Okay. Der sidder den bare, som den sidder. Ja, ja. Nej, der er jo vand lige derude, men jeg kan lige over. Men den er over så forkert, og du kan se det højt. Og når I så synes, I føler, I har styr på det, så sætter I tempoet en lille smule op. Tænd for kameraet, Niels. Jeg har tændt. Ja, det er godt. Så bare lidt hurtigere ned med den igen, John, for så kan du trække baghjulet op også. I pedalerne. Flot. Op med den, jep. Flot. Der var ikke meget træk i det der, Evie. Ja. Er det rigtigt? Det er jo at hænge. Ups, hvad laver du der? Jeg laver en bremse. Jeg skulle ned igen. Ja, ja. Det er rigtigt. Bare ud og hænge der, så stille og rolig stødbrems. Ja, fint. Fornemt. Jo, jo. Stræk din ben, stræk din ben. Pedalerne er vandret. Sådan, ja. Du havde kun det ene ben på, vi startede. Det havde du. Sidst havde du
begge. Og helt frem på spidsen af sadlen. Du kan se sådan her. Ja. Godt. Kom så op. Der løfter du den igen. Det er fordi du vil trække med armene. Ja, det er godt, Arne. Ja, så holder du den i gang. Kom så, kom så. Ja, ja. Bliv ved, bliv ved. Bliv ved. Yes. Ja, det er super. Super. Nej, det er nemlig det, man ikke skal. Du skal hele tiden fornemme, at du har træk på hjulet, ikke også? Så skal man lige holde igen. Ja, præcis. Ja, så holder du den i gang. Kom så. Ja, kom så. Ja. Jo, men det er lige, der er lige det punkt der skal du lige øge, du skal lige øge trykket. Det er godt. Uden at den fedter. Det pis render ned i mine røvballer. Det er fandme dejligt. Ja, det er godt. Stille og roligt. Ude bag på sadlen. Ude bag på sadlen. Ja, flot. Glimrende. Jeg skal tro, jeg aldrig har prøvet andet, jo. Hvor blev vi skulle hænge dog? Godt. Det må også lidt op af. Ja. Sådan. Upti. Fornemt. Godt nok er stien ikke 4 meter, men du klarer det jo fint. Godt. Ja, det er godt. Kom så, kom så, slip, slip, slip. Fart på, så går det meget nemmere. Husk at ikke have trykket på styret, når I skal rundt i svinget. Ja, det er godt. Let hold på styret og så rundt med den. Sådan. Godt. Strålende. Så kører vi lige ud her. Ja, det kan I sgu godt. Højre eller venstre? Ja. Jeg er klar på nogen. Så tager I det også bare stille og roligt nedad her. Kom godt bagud på cyklen. Godt bagud, strakte arme. Husk kun at bruge bagbremsen. Ja. Stille og roligt. Ja, bare slip og lad den løbe. Godt. Rigtig flot. Super. Fantastisk. Yes. Er det godt? Ja, hold den i gang, hold den i gang. Se, nu trækker du op. Du trækker op med armene. Ja, ned med armene. Overkroppen ned over styret. Ja. Ah, det var tæt på. Ja. Du fik træk på den. Ja. Yes, jeg mangler lige et par meter. Ja.
Ja, det er godt, Orla. Ned over styret med overkroppen, frem på sadlen. Og så holder du tempoet. Kom så, ja, ja. Og så lige det sidste. Ej. Så fedter den lige. Så fedter den, ja. En rod. En møgrod. Ja, det er godt, Ivi. Ja, ja. Hold den. Kom så. Ja, nej. Lige krukken der. Den samme var overlov. Pas på. Kom så, Doris. Hold den. Ja, kom så. Nej, du kan ikke komme videre! Det var godt forsøgt. Det kan ikke være fordi, at den stejlede jo. Ja. Der var lige den der krukken lige der. Ja, din underarm mere vandret, Arne. Kom så. Ja. Den vej har Doris også lige været på vej. Det var en ny måde. Den mangler et juletræ, som er meget sødt. Brems på bagbremsen. Stille og roligt. Det er flot. Sådan, ja. Godt. Flot. Ej, det er godt. Tilbage ud over sadlen. Sådan der, ja. Strakte arme. Sådan skal det lyde, Arne. Det er rigtigt. Flot. Så har man en næve til venstre, eller hvad gør man? Ja, det gør du bare ligesom du synes, det passer dig bedst. Hey!